Og velkommen til mit oplæg om Spinoza og sundhedsfremmen. Jeg har selv en lang historik med den gode Spinoza. Da jeg skrev på mit speciale på pædagogisk antropologi, der stødte jeg på nogle foredrag af en fransk filosof, der hedder Gilles Deleuze. Gilles Deleuze, han er sådan lidt i boldgaden med Foucault. I kender så godt Foucault, men jeg ved ikke, hvor mange af jer, der så godt kender Deleuze. Men han lavede nogle foredrag, som jeg hørte, og så kan jeg heldigvis fransk, så det var en fordel, kan man sige. Det var enormt mange timers foredrag, og jeg blev enormt fascineret af, hvad han fortalte. Og jeg havde det sådan, han fortalte om en hollandsk filosof, der hed Spinoza. Og det, han fortalte, virkede så moderne og så relevant, og så jeg tænkte, det kan jo muligt passe. En mand kan ikke have siddet i 1600-tallet og have tænkt de her ting. Der kan ikke have været et miljø, hvor de her tanker har været mulige. Men jo, når man så læser de oprindelige tekster, så kan man se, det har faktisk været muligt. Hvis man nu havde læst de tekster, hvis jeg bare havde gået i gang med at læse teksterne umiddelbart, så ville jeg sikkert have gået kold i dem, fordi det hele handler om Gud. Altså det er sådan Gud alle vegne. Det virker super religiøst og dogmatisk på en eller anden måde. Men man skal så forstå, at Spinoza i sin samtid blev betragtet som en kætter, som ateist, som panteist, som alt muligt. Og der var flere hundrede år, hvor spinozist var et skældsord i den europæiske tænkningshistorie. Så han har været sådan lidt et udskud, en outsider i sin samtid, men også samtidig meget respekteret. Det har været meget blandet tid. En tid med masser af konflikt i 1600-tallet. Inquisitionen har været på det højeste, og Europa er splittet, og der er borgerkrigslignende tilstand alle vegne. Men så har vi lige Amsterdam, hvor der er sådan en lille lomme af frihed, hvor blandt andet jøder kan slå sig ned og leve og praktisere deres religion. Men det er altså noget, jeg vil komme nærmere ind på. Men det er lidt om min egen motivation for at have fortsat med at undersøge det her med Spinoza. Så det er blevet lidt en hobby, eller en grille, eller en passion for mig at læse mere om den her filosof. Og det, som jeg også tænker i forhold til jer, det er, nu har jeg lige haft bachelor-eksamen. Og jeg havde lige en sensor, der sagde, hvor bliver videnskabsteorien af? Og så tænker jeg, ups, hvor var det nu lige, at videnskabsteorien blev af? Og det er også et fokus, fordi der har tidligere været et decideret, et kursus på pædagoguddannelsen om de her ting, men nu er videnskabsteori blevet lejet ind i alt det andet, vi laver. Så videnskabsteori er blevet lidt et stebarn. Og det er også enormt komplekst at have med at gøre, fordi der skal ret meget forståelse til, før man kan begynde at tale om fænomenologi og hermeneutik og alle de der videnskabsteoretiske positioner. Og nogle gange så kan det blive sådan lidt påklistret, ikke? Så siger man, jeg har et kvalitativt interview, og derfor er det fænomenologi. Så bliver det sådan lidt, altså, hvor meget har man forstået om de her ting? Så derfor så tænker jeg, det er vigtigt, at vi også tænker, går bagom om tingene, og ser på noget, der er mere videnskabsteoretisk. Så det er også lidt et mål med i dag, med jer. Og jeg vil bare sige, at jeg er lige så paf og lige så fortabt, som I sikkert er i forhold til mange af de her ting. Det er en kompleks størrelse, derfor så er det ikke så enkelt altid at læse sig frem til noget. Så jeg forsøger ligesom at formidle det, jeg i hvert fald synes, jeg har forstået. Men lad os komme i gang. Så I ser det her billede, hvor der står sundhedsfremme, individ og fællesskab med Spinoza, korrekt? Så jeg går videre. Så i den her forelæsning, der vil jeg først og fremmest lige berøre det, som jeg ved, I har haft om sundhedsfremme med kristen og i forhold til de her ting, der har at gøre med pædagoguddannelsen. Men så vil jeg så invitere jer til at dykke ned i den her understrøm i den europæiske tænkningshistorie og se på Spinoza som en understrøms repræsentant, der kommer med nogle alternative muligheder for at tænke, hvad det vil sige at være menneske. Sundhedsfrem i den pædagogiske praksis. Så de ting, I allerede har haft med at gøre, det er jo noget med, hvad er det for nogle ting, som
I skal på pædagoguddannelsen i forhold til de her ting. Det er noget med, hvad der er i pædagogfaget omkring sundhedsfremme. Sundhedsfremme og forebyggelse er nogle af de begreber, som I har arbejdet med. Så vil jeg til sidst komme lidt ind på nogle af de dilemmaer, jeg synes, at jeg kan sådan opsummere, der er i den pædagogiske praksis omkring sundhed. Og så vil jeg komme med min egen bud på, hvad der er på nogle udstående udfordringer. Men for det første, så har vi jo nogle vidensmål på GK2, som I ser her. I kender dem godt, så jeg vil ikke gå så meget i detaljer med dem, men det er noget med professionsetik og værdier. Og sundhedsfremme og forebyggelse, tidlig opsporing. Og så noget med lovgivning. Og så noget om risikofaktorer og signaler på mistrivsel. Så de her ting, kan man sige, man kan studere på forskellige måder. Jeg prøver at grave lidt bagom, hvad der er for nogle videnskabsteoretiske perspektiver, man kan gå lidt mere i dybden med. Der er noget lovgivning. Der er noget med kommuner og regioner, de skal tilrettelægge forebyggende sundhedsydelser, som kan give børn og unge en sund opvækst og skabe forudsætninger for en sund voksen tilværelse. Og kommunen skal yde en generelt sundhedsfremmende og sundhedsforebyggende indsats, og dels også en individorienteret indsats, der retter sig imod alle børn og unge, samt en særlig indsats, der specielt tager sigte på de svagest stillede børn og unge. Så man kan sige, at allerede i lovgivningen er der nogle forståelser af sundhed, som man kan analysere frem, hvis man laver lidt policyanalyse. Det skal vi ikke i dag, men noget jeg hæfter mig ved for eksempel, uden at lave en egentlig analyse, det er, at der også står en individorienteret indsats. Og så er der det her fokus på de svagest stillede. En forestilling om, at hvis vi giver børn og unge nogle gode sundhedsvaner, så vil de fortsætte deres voksentilværelse med dem. Det er nogle af de ting, jeg synes, man kan se af det her. Der er flere mere lovgivning, vi lige kan komme ind på. Altså, hvordan skal de her kommuner så foretage de her sundhedsfremmende foranstaltninger? Det er noget med rådgivning om børn og unges sundhed og trivsel. Så er det noget om vejledning og tilsyn med sundhedsforhold på institutionen. Så det er noget med, at institutionen er sund nok. Og i coronatider her er det jo særligt noget, der er kommet frem, kan man sige. Og så er der konkret rådgivning vedrørende de børn, som personale finder har særlige problemer. Og inden personale retter henvendelse til den kommunale sundhedstjeneste, skal personale drøfte problemerne med barnets forældre. Så der er noget med forældreinddragelse. Der er noget med rådgivning omkring særlige problemer. Så der er generel rådgivning. Så er der noget med miljøet på institutionen. Og så er der noget med særlige problemer. Det er sådan set lovrammen for det. Og nu har jeg taget det her fra Jappe. Jeg tror, han hedder Erik Jappe. Det er sådan en... jeg ved ikke præcis, hvor han kommer fra, men han er på en eller anden... Jeg tror måske, han er på KP, og han sender sådan en opdateret udgave af den samme bog ud på e-bog. Når man har købt dem en gang, så får man den hver gang, han opdaterer den. Og han har den her tekst, hvor han sådan fylder en masse lovgivning ind. Den er ret god. Jeg har lagt slidesene op, skal jeg lige huske at sige, på It's Learning. Det er ikke de her slides, det er sådan en... flere slides end det her, hvor jeg sådan giver mere tekst, og der er også litteraturliste. Så I kan finde alt det, jeg snakker om der, plus mere til. Og I er selvfølgelig velkomne til at downloade slidesen, så I kan sidde og hygge jer med at kigge på dem ved siden af. Christen, han har kommet ind på det her med sundhedspædagogik, og som en synthese mellem forebyggelse og sundhedsfremme. Så det vil jeg ikke gå mere ind i, men det er repetition det her. Nu peger jeg bare på det, så I kan huske, at det er det, I lavede med Christen. Og her er der de fem begreber, som Christen kom ind på. Jeg har bare taget Christens slides her og copy-pastet, som I lige kan læse med i. Kan I godt se det ordentligt? Okay, så I kan godt læse teksten og sådan noget. Og så er der det her fra Christen slides om, at sundhedspædagogik, det handler om at skabe sundhedsmæssig forandring og forbedring inden for livsstil og levevilkår. Og de her skabes via individuelle eller fælles handlinger, hvor i målgruppen deltager aktivt med egne visioner og forslag. Målgruppens handlinger iværksættes på baggrund af deres handlekompetence, og målgruppens kompetence til det udvikles og kvalificeres gennem dialog med en professionel.
Så der er noget med en form for, jeg vil ikke sige modstilling, men der er det individuelle fælles, som er i spil. Så hvordan får man imødegået både det individuelle og det fælles på samme tid? Det er et meget centralt dilemma. Så jeg har ligesom stillet det her op som et mindmap. Det er en meget god måde at få et overblik. Det her, det er mit eget mindmap, jeg har lavet. Ligesom når I sidder og laver en opgave, så sidder jeg og siger, hvad er der for nogle ting i spil her? Hvad er der for nogle centrale begreber og størrelser, elementer? Jeg har valgt at sige, at jeg synes, at modsætning, individ, fællesskab er meget central. Og der er de her elementer i spil i det her. Det er noget med magt. Det er noget med at træffe nogle valg. Det er noget med at have nogle behov og nogle ønsker. Så er det noget med at have en frihed. Og de der pile, de går fra bolle til bolle, men det er egentlig meningen, at de skal gå begge veje, men det kunne jeg ikke finde ud af, rent grafisk. Så der er ikke sådan en linearitet eller noget. De er bare nogle elementer. Det er nogle bolde, der er i spil. Vi jonglerer med. De kører rundt, ja. Men hvad er der for nogle udfordringer i forhold til de her spørgsmål? Og der vil jeg sige, at nogle af de udfordringer, vi har, det er, at vi lever i en tid, der er præget af individualiserende problemforståelser. Og her henviser jeg til en tekst af Dumstrej fra 2015, som I kan læse videre i. Det er en rigtig god tekst. Jeg kan ikke huske, om vi har haft den. Men det vil jo sige, at man, hvis nogen har en sygdom, så siger man, det er dig, der er noget, der er galt med. Hvis vi har noget med fedme, jamen du spiser også for meget sødt. Altså, vi har tendensen til at se det som et individuelt problem. Men tit giver det bedre mening at se det som systemisk. Vi har også et mekanistisk syn på kroppen, eller et mangelsyn på den, og på sygdom og sundhed. Så vi ser tit på, hvad der er galt. Altså hvis nogen er fed, så siger vi, jamen det er et problem, at du er fed. Og så glemmer vi at se på en masse andre faktorer, der er i spil. Eller diabetes, eller hvad det kan være, ikke? Og så synes jeg også, at vi har en forståelse af sund livsstil og kost som en modsætning til lyst og nydelse. Altså typisk er det sådan, nå, nu må jeg også hellere give op på det, jeg egentlig har lyst til, og så få levet sundt, ikke? Så den der med, at det sunde valg er også det kedelige valg, behøver det at være sådan, men det er meget den kultur, vi lever i. Og så har vi også det, jeg kalder en atomiseret praksis omkring helbredelse. Altså vi går til lægen med et problem, og lægen siger, jamen okay, du har et problem i din venstre finger, lillefinger, jamen så er det der, vi skal løse problemet. Men der mangler måske nogle gange en holistisk forståelse af kroppen. Og så en næst sidste ting, det er, at vi har en, altså som jeg ser det, en meget materiel og forbrugsorienteret kultur. Jeg synes, man kunne se det i forbindelse med åbningen efter corona. Det første, vi åbner, det er storcentrene. Men bibliotekerne er stadigvæk lukket. Nu er de så åbnet igen, ikke? Men så kulturlivet og alle de her ting, det er noget af det sidste, der får lov. Men det, der skal sætte gang i samfundet, det, der tæller i samfundet, det er materiel kultur, det er forbrugskultur. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have de der feriepenge. Har vi fået feriepenge forresten? Hvad er det for noget, Signe? Hvorfor har vi ikke fået de feriepenge? Jeg tror først, er det ikke noget med til oktober? Altså, nu har jeg ikke kunnet helt med, men... Jeg vil have mine penge, så jeg kan købe noget mere. Jeg vil have en ny iPhone. Signe for fanden. Ja, det må være noget. Nå. Men det er den der kultur, at det er det forbrugsorienterede. Og det er indbygget i vores økonomi, kan man sige. Ikke? Og så er der en sidste punkt, jeg vil komme på, som jeg også har haft med kredsen, nemlig at det er en ulighed i forhold til sundhed, vi har i vores samfund. Hvis du er fattig, er du også usund. Så det er nogle af de problemstillinger, som jeg synes er meget centrale, og som vi ikke får løst, medmindre vi går lidt bagom og prøver at tale om, hvad det er for nogle grundlæggende forståelse, hvilken grundlæggende filosofi vi bygger på. Og det er det, jeg ligesom vil lægge op til at prøve at give et bud på, ved at kigge på en understrøm i den vestlige tænkningshistorie. Så jeg vil lige komme med en, det er så del nummer 2 ud af 3 af mit oplæg her. Og jeg vil lige starte med at sige lidt om det, man taler om som videnskabens fødsel. Der var nogle indflydelsesrige filosofer, Descartes, Bacon og Hobbes, og så Spinoza, og der kom et S på det, Spinoza. Men det er Spinoza, som det er de filosofer, jeg vil komme ind på, men det er særlig Spinoza, jeg vil gå videre med. Og man taler tit om videnskabens fødsel som en
noget med, at vi i den vestlige kultur har været gode til at udvikle teknik, og vi har kunne dominere naturen, og vi har kunne sætte os igennem, og vi har været skide smarte og innovative og alle de der ting. Det er tit det, man ser på, hvorfor at vi er hvorfor at den moderne videnskab har sine rødder i den vesteuropæiske kultur. Men der er faktisk en lidt interessant pointe her, som jeg synes giver god mening, når man læser de filosofer, som var store på den tid. Og det er en, der hedder Gavkroger, som skriver, at en af de væsentligste ting, der gjorde, at Europa var anderledes fra de andre steder, hvor der også har været store tekniske og videnskabelige fremskridt, det var, at man kombinerede, altså han siger, a new form of philosophical inquiry into nature. Det var den, man kombinerede med religion. Så de store spørgsmål i den tid var, findes Gud? Hvad er et menneske? Og alle de her ting. Det var sådan nogle meget grundlæggende filosofiske problemer, men man koblede det til en undersøgelse af naturen. Så det at forstå naturen, det var en vej til at forstå Gud. Og det er sådan en pointe her, jeg synes er ret interessant, for den er sådan lidt en, hvad skal man sige, det er ikke mainstream forklaring på, hvorfor vi har videnskabens, den moderne videnskab kommer fra Europa. Og hvis man læser sådan nogle lærebøger i folkeskolen og sådan noget, så vil man få nogle andre svar, ikke? Det er sådan den gængse forklaring af noget andet. Det synes jeg var ret interessant, især når vi ser på de her filosofer, som Descartes og Bacon og Hobbes. Alle tre, også Spinoza, var meget religiøse. Deres projekter handlede rigtig meget om at undersøge, jamen, hvad er Gud? Hvordan kan vi forstå Gud og alle de ting? Så de har jo ikke været kættere i den forstand. Altså, videnskaben er født i et spørgsmål om, hvad er Gud? Det synes jeg er en interessant måde at betragte. Så der var René Descartes, en fransk filosof, og Francis Bacon, en engelsk filosof, og Thomas Hobbes, også en engelsk filosof. Og I kan se deres fød- og dødsår her. De var altså samtidig. De var også samtidig med Spinoza. Descartes, som vi kender fra sentensen cogito ergo sum, altså jeg tænker altså eksisterer jeg, ikke? Jeg tænker altså, er jeg. Det er hans, det man altid citerer ham for. Men han er også en meget væsentlig karakter i den vestlige medicinske historie, fordi han begyndte at se kroppen som en maskine. Så han har sagt det her, det er citat direkte fra ham. So, the human body may be considered as a machine so built and composed of bones, nerves, muscles, veins, blood and skin, that even if there were no mind in it, it would not cease to move in all the ways it does at present, when it is not moved under the direction of the will. Så den her forestilling om, at kroppen er en maskine, det er jo noget, der har tjent altså medicin, den vestlige medicins udvikling rigtig meget. Man har forstået hjertet som en pumpe, og når man forstår det som en mekanisk pumpe, så er der ting, man kan begynde at forstå. Så kan man erstatte hjertet med noget andet. Man kan lave eksterne hjerter. Altså bare hele covid-situationen har vist os, hvordan vi har lavet lunger. Altså de der åndssvage apparater, vi sendte til Italien, som ikke fungerede til en skid. Det er en meget pinlig historie. Det var faktisk lunger. Så den der forståelse, det er en rigtig, det har skabt rigtig meget udvikling, men det har måske også gjort, at vi forstår tingene på den atomiserede måde, jeg var inde på før. Altså når behandling handler om at behandle der, hvor der er et problem, og vi glemmer at se på helheden. Francis Bacon har en meget vigtig funktion i den vestlige filosofis historie, særligt i forhold til naturvidenskaben. Og han har set, hvad skal man sige, han har stået for det syn, at menneskets rolle i naturen var at dominere den. Altså, det var vores rolle for at overleve, simpelthen. Vi skulle simpelthen udvikle teknikker, sådan at vi kunne klare os i det her meget brutale, den her brutale og fremmede natur, som vi skulle dominere for at kunne håndtere den. Og det syn på naturen er jo, hvad skal man sige, kan man godt analysere på den måde, man siger, at det har præget vores kultur, på den måde, at vi i dag har en klimakatastrofe. Det er lidt forenklet det her, men sådan bliver det. Den tredje filosof, Thomas Hobbes, I har måske hørt ham nævnt i forbindelse med Rousseau.
Altså Rousseau og Hobbes nævner man tit sammen, fordi Hobbes har det her syn på børn som nogen, der er født ligesom onde. Og så skal kulturen og civilisationen til for at styre den her ondskab. Imens Rousseau har det modsatte syn. Rousseau, den franske filosof, som er 100 år senere, at børn er naturligt gode, men så skal vi bare skabe rammer for, at de kan udvikle sig bedst muligt. Hvis man ser på de to filosofer, så kan man sige, at sådan noget som reformpædagogikken, den trækker på Rousseau. Altså reformpædagogikken, som går ud på, børn skal bare være børn. Børn skal have frie muligheder. Hvis de er sultne, skal de spise. Hvis de er træt, så skal de sove. Og så har vi den anden, hvad skal man sige, mere traditionelle, old school pædagogik, som jo på vej tilbage, som meget handler om, at vi skal sætte nogle gode rammer for børnene, så de skal træffe så få valg som muligt, og så de skal have, de skal spise sammen, de skal sove sammen osv. osv. Men Hobbes er kendt for at snakke om det, der var før, hvad skal man sige, kulturen, at naturen er brutal og farlig, og vi skal prøve at styre det her. Og det her med, at vi naturligt er egoister, self-interested. Vi kigger først på vores egne vilkår, før vi kigger på fællesskabet. Og når jeg så nævner de tre filosofer, så er det fordi, at Spinoza står for nogle andre ting. Han er samtidig, han trækker på Descartes, og han trækker også på Hobbes osv., men han får nogle andre nuancer af de her ting. Han er født i 1632 i Amsterdam, og hans forældre var jøder, flygtet fra Portugal på grund af inkvisitionen. Jeg har selv en tilsvarende baggrund. Min familie flygtede fra Spanien på grund af inkvisitionen og flygtede faktisk til Holland, har jeg tjekket for nylig. Så jeg tænkte, har de mødt ham? Men det har de ikke, fordi de kom senere. Ellers kom de, nu kan jeg ikke huske det. De kom ikke på samme tid i hvert fald. Spinozas far var købmand, og han døde i 1654, hvor Spinoza var 21 år gammel, og så overtager han forretninger, som viser sig at være bankerot. Og så bliver Spinoza så fritaget fra de her forpligtelser med den her forretning i 2 år senere, og dermed er han gældfri. Og også faderløs, kan man sige. Han har ikke nogen, altså han har ikke nogen indtægt, og ikke nogen far, og ikke nogen rigtig familie. Og han bliver også bandlyst fra det jødiske fællesskab i Amsterdam. Og der er forskellige forklaringer på det, men en af dem er, at han ikke tror på genopstandelsen. Og han dør i 1677, hvor hans hovedværk Etik udkommer, efter hans død. Han turde ikke udgive det i sin samtid på grund af forfølgelsesrisiko. De havde jo Vatikanet, som ligesom var en form for europæiske FBI på den tid, som jo tjekkede, er der nogen, der måske er lidt kætterske rundt omkring? Er der nogen, der går der siger noget, der går imod den rette tro? Og de havde Spinoza i søgelyset, og de undersøgte ham også. Så det er ikke blevet meget anderledes i dag. Men Etik er det centrale værk, som er det, vi vil gå ud fra i det følgende. Er der nogen, der har nogle spørgsmål lige nu? Okay. Vi har snakket om, hvad for nogle vilkår, der er omkring den pædagogiske praksis, omkring sundhed. Der er noget lovgivning, der er noget, man skal gøre. Man skal hjælpe nogen. Særligt skal man have opmærksomhed på de udsatte. Og det er en del af uddannelsen, det er en del af praksis. Og så har vi snakket lidt om noget baggrundshistorie i filosofien, og sådan en idé om, at måske er den vestlige moderne videnskab udsprunget af en undersøgelse af, hvad er Gud? Og det er jo lidt syret i forhold til mainstream-forståelsen, hvor vi jo er af den forståelse, at fordi vi brød med religionen, kunne vi skabe videnskaben. Ikke? Den skal man lige tænke lidt over. Men noget af det, som for eksempel præger vores moderne kultur, det er sådan, man kunne godt sige, ud fra sådan en feminisme-forklaring, at det er en patriarkalsk orden. Og hvis religionen var en patriarkalsk religion, som bestod af en treenighed af Gud, Søn og Helligånd, jamen så er den her orden måske overlevet videre i vores moderne samfund. I form af, hvad er det for nogle værdier, der er centrale for vores samfund.
Og så er Spinoza en form for modbillede til det, og Spinoza har været brugt i samtiden nu af både økologer, altså det, der man kalder deep ecology, har trukket rigtig meget på Spinoza, en norsk, hvad er han? Dyb økolog, som hedder Arne Næss, var total spinozist. Feminister har trukket på Spinoza, og den kritiske filosofi har også i høj grad. Spinoza og sundhed. Jeg vil komme ind på nogle centrale begreber hos Spinoza, og så vil jeg tale om Spinoza og sundhed sådan mere specifikt. Men først nogle centrale begreber. Og nu gælder det om at holde to. Må jeg stille et hurtigt spørgsmål? Ja, bare lige inden du kan videre. Økologer, var de ikke inspireret af Leontief og Vygotsky? Deres virksomhedsteori? Yes. Okay. Deep ecology, som er en retning inden for økologer, som er næsten derude, hvor at man, altså man ser ikke mennesket som over naturen, man ser mennesket som en del af naturen, og man ser naturen som en del af mennesket. Det er helt klart inspireret af Spinoza. Yes. Men det er en sidebemærkning, det kan vi undersøge nærmere. Centrale begreber i Spinoza, og nu skal jeg lige koncentrere jer. Nogle af de begreber, vi vil komme ind på, det er ikke sikkert, at det er noget, Spinoza selv sagde om sine egne teorier, men det er noget, som man senere omtaler dem som, når man skal forklare dem. Men der er noget med monisme, panteisme, så er der begrebet parallelisme, så er der noget om kroppe og erkendelse, og jeg tror ikke, jeg kommer ind på læring faktisk, men noget med individualitet, så er der et begreb conatus, som I skal høre om, og så er der noget om erkendelse og viden. Bare så I har et overblik. Det er de begreber, vi kommer omkring. Ontologi, det handler om, hvad eksisterer. Hvad forestiller man sig eksisterer? Og I skal vide, at de her slides kan I jo læse igen, for jeg har lagt dem op online. Og jeg har også brugt den her bog, som hedder Pædagogisk Psykologisk Opslagsbog. Og jeg har slået de ord op, som var, altså jeg har slået alle ordene op, eller de centrale begreber, og jeg har de, der er defineret i den her, har jeg så også taget ind i de her slides, så I kan se, hvad er den pædagogisk-psykologiske definition af de her begreber. Så I kan se, at nede i bunden af de her slides er der begrebsdefinitioner. Men ontologi, det er jo det, som handler om, hvad forestiller vi os, der eksisterer? Og det er her, hvor vi taler videnskabsteori, fordi hvis vi husker at tale om verden, så er vi nødt til at blive enige om, hvad findes? Hvad er verden? Så det er det, der hedder ontologi. Det modsatte begreb, eller et parallelle begreb, det er epistemologi. Epistemologi, som handler om, hvordan kan vi vide, hvad der findes? Hvordan kan vi undersøge det? Så det er de to centrale dele af vores videnskabsteori. Det er ontologi, hvad findes i verden? Epistemologi, hvordan kan vi vide, at det findes? Okay? Men for Spinoza er der kun én ting i verden. Der findes én ting, én substans, og det er Gud. Og det er her, hvor kæden hopper af, hvis man bare lige kommer dumpende ind fra højre og læser Spinoza, fordi så tænker man, hold kæft, mand, det er jo ren, altså det er jo dybt religiøst det her. Men igen, vi skal forstå samtiden. Vi skal forstå, at den undersøgelse, man havde i gang i 1600-tallet, det var, hvordan kan vi forklare Gud? Og I skal igen forstå, at den undersøgelse er blevet til det, der i dag er moderne videnskab og moderne filosofi. Så vi er dybt forankret i en, man kan sige, en tradition, hvor traditionen for at tænke, for at filosofere, udsprang af religiøse overvejelser. Det har været vores fakulteter, det har været vores fælles tænkning har været inden for det religiøse, frem til vi fik det her såkaldte brud med religionen. Men I skal tænke på, at for Descartes var der tre substanser. Der var Gud, og der var sjæl, og der var materiale. Altså God, mind and matter. Og Spinoza tager udgangspunkt i Descartes, altså den her franske filosof, som siger cogito ergo sum. Men han simplificerer det hele og siger, at der er kun én substans. Der findes kun én ting i verden, og det er Gud. Gud er i alt, og alt er i Gud.
Og derfor så taler man om, at Spinoza han er monist. Og I kan se definitionen af monist. Monisme, det er det, at alting kan føres tilbage til én enhed. Og det modsætter dualisme. Godt. Så Descartes ser man typisk som dualist, fordi han splitter tingene op i, hvad der er krop og sjæl. Mens Spinoza er monist, fordi han ser, at alting er det samme. Der er én substans. Og han er kendt for den her frase, altså Deus sive natura, han skrev på latin. Og det oversætter vi til Gud eller natur. Det vil sige, alt er, altså naturen er det hele, og Gud er naturen, og naturen er Gud. Så på den her måde er han en form for panteist. Han ser, at Gud er i alt, og alt, altså det hele er naturen. Og det er også derfor, de her økologer kan overtage den her tænkning og sige, jamen, de ser lidt bort fra det her med Gud, så siger, naturen er, hvad der findes i verden. Så Gud er ikke en transcendent årsag til verden, der agerer uden for verden, sådan som Descartes og andre gerne vil etablere, men han er immanent, altså han fungerer indefra i verden. Så Gud er i den her mobiltelefon, Gud er i mig, Gud er i dig, Gud er ikke udenfor, og han er ikke en, der sidder og trækker i trådene, som man ligesom skal appellere til. Gud er ikke sådan en antropomorf skikkelse, altså sådan en menneskelignende skikkelse, der har en vilje, og der vælger at gøre det ene eller det andet. Fordi hvis han var det, så ville han ikke være perfekt. Og I skal forestille jer, at forestillingen er, at det hele, hvad skal man sige, hele naturen er perfekt, sådan som den er. Der findes ikke godt eller ondt i naturen. Det er altsammen relativt til, hvem det er godt eller ondt for. Så det er sådan set den grundlæggende tænkning, som Spinoza bygger på. Og han starter sin bog Etik med den her frase. Altså det er simpelthen det første, han skal definere, det er, at Gud er substans. Spinozas monisme går ud på følgende, at han definerer det, som er skabt af sig selv og i sig selv. Det er substans. Der er ikke noget, der skaber substans. Det hele er substans. Alt er en del af den her substans. Men så er der modus, altså mode på engelsk, modus. Normalt så tænker man på modus eller modes som nogle relationer eller egenskaber, men Spinoza han brugte den her term til også at inkludere individuelle ting. Så du er en modus, Tony, og du er også en modus, Jung og Johnny, og jeg er en modus. Vi er en modus, en version af den guddommelige substans. Vi er en del af den guddommelige substans. Fordi vi kan både, altså vi kan eksistere, og vi kan også stoppe med at eksistere. Så derfor så eksisterer vi på grund af noget uden for os selv. Vi eksisterer ikke i kraft af os selv. Det gør substansen. Og så den sidste del af de her, for at forstå de her ting, det er begrebet attribut. Og det har at gøre med, hvad vi opfatter som noget, der udgør essensen af substans. Altså hvis vi skal forstå en modus, hvis jeg skal forstå Rasmus, så gør jeg det ud fra nogle attributter. Ja, ikke kun Rasmus, men også andre modi. Spinoza han taler om, at der er to attributter, som vi mennesker kan begribe. Den ene det er tanke, og den anden er udstrækning. Altså det er der, hvor vi taler om Spinozas parallelisme. Fordi tanke er en måde at forstå en modus, og udstrækning er en anden. Og tanke, det handler om the systematic totality of ideas, altså den systematiske totalitet af idéer, og extension, udstrækning, det handler om the systematic totality of physical objects. Så vi forstår tingene ud fra enten ideen om dem, som for eksempel, hvis jeg nu siger, kender du Rasmus, så går jeg ud fra ideen om Rasmus. Okay? Men hvis jeg møder Rasmus i den fysiske verden, eller måske via Zoom, det ved jeg ikke, om det tæller, så er der også et aspekt af udstrækning. Og det gælder ikke kun Rasmus. Du må lige sige til Rasmus, hvis jeg ikke må bruge dig som eksempel. Det er helt fint. Godt. Jeg tror ikke, at de helt er, jeg forstår det, der er sådan udstrækning. Udstrækning, det er det fysiske. Fysisk udstrækning. Og tanke og udstrækning af det fysiske. Nej, tanke er parallelt med det fysiske.
Så vi kan forstå tingene enten som tanke eller som fysisk. Ja, der er ligesom to, der er tanken, og så er der udstrækningen. Og udstrækningen er det fysiske. Udstrækningen er det fysiske. Godt. Men de to dele er ikke hierarkiske. De to attributter er ikke hierarkiske. Det er ikke sådan, at tanke står over udstrækningen eller omvendt. Nej, er det ikke det, der sådan, de er vel... De er parallelle. Ja. Hvis jeg skal forstå Bettina, så kan jeg forstå hende ud fra, at hun er en eksisterende fysisk størrelse, eller jeg kan forstå hende som idé. Men det ændrer ikke ved, du er ikke enten idé eller udstrækning. Du er både og. Jeg kan forstå dig på to måder. Det er ligesom to kanaler til at forstå dig. Undskyld. Men så tænker man, nå ja, men er det dualisme det her, ikke? Som der står i det her citat? Men Spinoza, han tænkte på mind-body-problemet, altså krop- og sjæl-problemet, ved at sige, at idéer og fysiske objekter er modifikationer af substansen. Det er forskellige måder, at den her substans præsenterer sig for os. Og det vil sige, at vi kan se det som enten krop eller sjæl, men det er den samme ting, vi betragter. Okay? Man kan ikke reducere krop til sjæl, og man kan heller ikke reducere sjæl til krop. Men og vi taler ikke om forskellige ting, når vi bruger mental and material categories. Det er sådan set kernen i det. Det er for at bryde ud af den her forståelse af, at sjælen er det, der styrer kroppen. Og at sjælen er hierarkisk over kroppen. Fordi hele den kartesianske tradition går ud fra, at det er sjælen, der er vigtig. Og kroppen er en maskine, som sjælen styrer. Og det er det, der retfærdiggør, at vi kan have en kultur, hvor man kan sige, at det vigtige er, at mennesket dominerer naturen. Og hvis vi skal forstå, altså det første, vi går ud fra, det er idéerne. Det er sådan set, og der kommer Spinoza med en alternativ. Et alternativ. Han siger sådan her, ideen om legemet, altså tanke og legeme, altså udstrækning, altså det vil sige ånd og legeme, er et og samme individ, der forstås snart under tænkningens, snart under udstrækningens attribut. Jeg skal forstå attribut ligesom kanal, måde at kunne forstå noget på. Det siger han. Og så noget andet, han siger, som er stærkt mod Descartes. Legemet kan ikke bestemme ånden til at tænke, og ånden kan ikke tænke legemet til bevægelse, eller hvile, eller til noget andet. Og så siger han i parentes, hvis der er noget andet. Det er sådan lidt humoristisk, eller det er lidt sjovt, synes jeg. Så ånden kan ikke bestemme over legemet eller omvendt. Det er en central pointe. Men der skal I forstå, at for Descartes var det ånden, der bestemte over legemet. Ånden fortalte legemet, hvad det skulle gøre. Så bare, jeg prøver at lave en tegning her, hvor vi forestiller os, at substans, det er det hele. Alting er en del af naturen. Den store natur her. Og så har vi en modus, som kunne være et menneske, det kunne også være en hest, det kunne også være noget andet, en organisme af en slags. Og den er i stand til at begribe verden. Og den her særlige modus, som er mennesket, kan forstå verden som enten tanke eller udstrækning. Og så er det sjove, at Spinoza taler om, at der er uendelig mange attributter, og det er der, hvor det hopper lidt af for mig, fordi hvad fanden kan de andre være? Men det kan vi ikke vide. Der kan være uendelig mange andre måder at forstå verden på. Men vi er så begrænset til de her to. Det er sådan en meget sjov ting. Og alle de her attributter ses som hierarkisk lige stillet. Altså der er ikke nogen, der er over nogen andre. Ja, og det kan man tænke længere over, og det kommer vi ikke til i dag. Men vi skal forestille os, at vi har alligevel en begrænset forståelse af verden. Vi har ligesom to måder, vi kan forstå den på. Men der kan være andre ting i verden også, end bare det, som vi mennesker kan sanse. Fordi vi er udstyret med de sanser, vi har. Vi er begrænset af at have de fem sanser, eller hvor meget vi nu vil kalde dem. Vi er begrænset af at være en krop. Vi er begrænset af at have et liv, der starter med en fødsel og slutter med en død, og varer x antal år. Det vil sige, at menneskeheden er begrænset af at være menneskekroppe. Der er grænser for, hvor meget viden et menneske kan nå og indsamle på et helt liv. Så kan vi forsøge at skrive det ned, osv. osv. Og så har vi biblioteker og sådan noget videnskab. Men vi er alligevel begrænset. Vi er jo ikke uendelige. Vi er ikke udødelige. Vi er en krop.
Det er sådan en kerne ting. Er I med? Jeg forventer ikke et svar eller et ja på det. Spinoza, han gik ud fra sådan, for at forstå kroppe og deres relationer, gik han ud fra fysiske love. Og han var meget kartesiansk på den måde, så Descartes, han, som jeg har sagt, forstod jo kroppen som en maskine, og mange af de ting tager Spinoza faktisk videre. Han siger, at alle legemer er enten i bevægelse eller i hvile. Et hvert legeme bevæger sig snart langsommere og snart hurtigere. Legemerne adskiller sig fra hinanden i henseende til bevægelse og hvile, hurtighed og langsomhed, men ikke i henseende til substans. Så substansen er den samme, det er naturen. Man kan måske forstå det på den måde, at hvis substansen for eksempel er alle de materialer, der findes i naturen, så er vores interaktion med de materialer, vi spiser noget mad, vi bygger vores krop op, vi dør, vi bliver til natur igen. Så hele den der interaktion med materialerne, det er jo substans. Hvis udstrækning, det er alle de materialer, der findes i verden. Og dem går vi jo i samspil med. Vi er jo en del af dem. Fordi jeg er jo ikke den samme i dag, som jeg var for 7 år siden. Alle mine celler er udskiftet. Materielt set er jeg jo ikke den samme. Der er ikke en eneste celle i min krop, der var den samme for 7 år siden, fordi den er blevet udskiftet af noget andet materiale. Ikke? Så hvad er jeg andet end en eller anden form for vilje, der bevæger sig fremad i verden, og bliver ernæret og udskiller døde celler osv. osv. Og jeg bevæger mig på en særlig måde. Altså forestil jer, når man oplever nogen, der er død, så tænker man, om det så er et menneske eller et dyr, så er det ikke det samme menneske længere. Så er det en fremmed krop, ligesom. For det, der karakteriserer det menneske, er jo den måde, man bevæger sig, den mimik. Det er den måde, det udtrykker sig. Det er de små nuancer i bevægelsen og sådan noget. Det er det, der udgør mennesket. Ikke? Ligesom hvis nogen bliver dement eller noget, så er det ikke længere det samme menneske, man er med at gøre. Noget, der er en meget spændende ting i Spinozas tænkning, det har at gøre med individualitet. For hvad er et individ, og hvor går grænsen mellem et individ og et andet individ? Så han skriver sådan her. Nu har vi hidtil tænkt os et individ, der udelukkende sammensættes af legemer, der adskiller sig fra hverandre, alene i bevægelse og hvile, hurtighed og langsomhed, det vil sige af de simpleste legemer. De simpleste legemer, det er for eksempel blodceller, og det er celler i kroppen, for eksempel, hvis vi tager det eksempel med en krop. Og de relaterer sig hinanden i forhold til, at de bevæger sig hurtigt eller langsomt. Blodceller, de strømmer hurtigt igennem kroppen. Knogleceller, de er meget langsomme. De bliver, hvor de er. Så siger han så, men hvis vi nu tænker os et andet individ, der er sammensat af flere individer af forskellig natur, vil vi finde, at dette kan påvirkes på flere andre måder, mens dets natur ikke desto mindre er bevaret. Til eftersom hver enkelt del af det er sammensat af flere legemer, vil altså hver enkelt del uden nogen forandring i dens natur kunne bevæge sig snart hurtigere, snart langsommere, og følgelig meddele sine bevægelser til de øvrige legemer hurtigere eller langsommere. Så hvis nu ser på for eksempel blodceller og andre celler som små individer, simple legemer, så er en menneskekrop jo sammensat af mange af dem. Og så har vi for eksempel nogle dele, der kan bevæge sig uafhængigt af andre. Så kan vi lave en lille dans. Og det er jo meget smart, så vi kan have langt flere ting, når vi er et legeme, der er sammensat af mindre legemer. Man kan også se på det som for eksempel mange organismer i naturen består af symbioser mellem forskellige arter. For eksempel er lav, altså planten lav, den består af både bakterier og et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Men det er to forskellige organismer, der er gået sammen i en symbiose. Og den ene leverer noget til den anden, og den anden vej rundt. Vi kan også se på den måde, at vi har jo i kroppen 1 milliard mikroorganismer, som jo ikke er menneskelige individer, men uden dem vil vi dø. Altså i vores tarmsystem har vi alle de her mikrobiomer, som jo er alle mulige organismer, men de er jo ikke en del af menneskekroppen. Men de sikrer vores overlevelse, fordi de er med til at styrke vores immunsystem, for eksempel. Så på den måde er vi sammensat af flere individer af forskellig natur.
og vi kan fungere på mange forskellige måder, når vi har alle de her. Men så kommer det tredje niveau, altså det her, det var sådan set to niveauer. Det tredje niveau, så siger han så, en tredje slags individ sammensat af dem af en anden slags, så vil vi finde, at denne slags individ kan påvirkes på flere andre måder, uden nogen forandring i sin form. Og hvis vi således går videre frem i det uendelige, vil vi let begribe, og det er ikke så svært at begribe jo, siger han, at hele naturen er et individ, hvis dele, det vil sige samtlige legemer, veksler på uendelig mange måder, uden nogen forandring af individet som helhed. Så I skal se på den her, og det er Spinoza, der taler her, og det er fra hans bog Etik. Det er direkte citat, det her, fra bogen, oversat til dansk selvfølgelig. Så vi skal forstå Spinozas tænkning som, at individet er ikke afgrænset til for eksempel menneskekroppen, men der er, man kan tænke individ på flere andre niveauer. Og vi kan også tænke på tværs af menneskekroppe og se for os, hvordan menneskekroppe kan gå sammen til et større individ. Og det kender vi selvfølgelig fra for eksempel et band, hvor man alle kroppe indgår til at producere den samme. Altså deres bevægelser bliver koordineret på en måde, så de laver det samme udtryk til sammen. Det er bare et eksempel. Eller en organisation, hvor hver enkelt del i organisationen, hver enkelt medarbejder, udfører en rolle, der til sammen gør organisationen fungerer på den en smart måde. Og så videre, så videre. I det uendelige. Op til vi har hele naturen, som i sidste ende er en stor organisation af mange forskellige individer. Den her tænkning er blevet kaldt for transindividualitet. Altså i tanken om, at vi kan gå på tværs af individer og finde noget fælles. Jeg har en reference, I kan tjekke, hvis det er. Den røde ud her. Nå, det er en, der hedder Balibar, der har den. Beskriver det på den måde. Men det er jo interessant på den måde, at normalt så tænker vi os jo meget som atomiserede individer. Vi har en meget individualistisk kultur. Men i mange såkaldte primitive samfund, der har man en helt anden forståelse af individet, som noget, der indgår som en del af naturen, som en del af samfundet, og det hele hænger sammen. Hvad er det, bare at sige det her? Så jeg har forsøgt at lave en tegning af det her, og den bliver selvfølgelig lidt karikeret. Men hvis nu forestiller os forskellige legemer her, som jo kunne for eksempel være kropsdele, så bevæger de sig på nogle bestemte måder. Og når de så sammen placerer sig i en organisme, hvor de meddeler deres bevægelser til hinanden, så kan det være et individ. Men så kan man også forestille sig mange andre dele, der meddeler sig til hinanden, og så kan man få noget, der er mere end et individ, som er sammensat af sammensatte legemer. Og så bliver det en tegning af et menneske med 8 ben, og det er sådan en lille smule fortegnet. Men jeg prøver at lave en måde at formidle det på. Men noget, der er centralt, det er det her med kommunikationen. At de her dele kommunikerer til hinanden. Og det er jo faktisk interessant på den måde, at hvis vi ser på for eksempel menneskekroppen som kommunikation. Fordi hvordan kan det være, at jeg er den krop, jeg er nu? Som jeg sagde før, så består jeg jo af, altså materielt set er jeg jo ikke den samme krop, men hvorfor er jeg stadigvæk det samme individ? Det er jo fordi, der er noget, der kommunikerer til hinanden. Og det, der kommunikerer, forstår vi jo i vores moderne videnskab, det er jo DNA'et, for eksempel, der kommunikerer. DNA'et er en kode, der fortæller kroppen, hvad der skal ske. Så når der kommer nogle stoffer ind i kroppen, så fortæller DNA'et de enkelte celler, hvad det skal gøre ved det stof. Og på den måde kan cellerne fornyes og blive til nogle nye celler. Og selvom jeg materielt set ikke er den samme, så er jeg alligevel den samme organisme, fordi der er noget, der kommunikerer ind i mig. Så det er en interessant måde at se på kroppen som kommunikation. Og på den måde kan man bevæge sig videre til den her sammensatte legeme, hvor det jo også er kommunikation, der gør, at vi har nogle større legemer, eller større organismer, eller organisationer. Det er fordi, vi meddeler os til hinanden. Så tanker om, det er noget med bevægelse og hvile, det ligger i Spinozas tænkning. Så vi ligesom justeres efter hinanden. Man kan også kalde det attunement. Altså Daniel Stern taler om det her med affective attunement. Der er ikke må jeg spørge om noget? Ja.
det her sådan med, at alt det her med vores celler og ting og sager, det har jo ligesom, det gør bare noget, fordi det har en kode. Men når vi ligesom har alle de her forskellige organismer, som vi er sammen om, så har vi jo alle sammen ligesom stemmer, og vi har tanker, og vi har følelser. Altså tænker han ikke ud fra følelsesdel? Altså har vi ikke følelser i hans term, eller hvad? Jo. Det er centralt for Spinoza. Jeg er ikke kommet ind på det i det her foredrag, men affekter, altså man taler om Spinozas affektlager. Affekter er det centrale i det her. Fordi affekter har at gøre med, om du bevæger dig fra en tilstand af tristhed til en tilstand af glæde. Og det, der afgør, om du trives, og om du kommer videre i din tilværelse, og om du faktisk får... Men jeg kommer faktisk ind på det senere, så jeg tror, vi lader den lige lidt. Der kommer noget om det. Ja. Men altså, bare lige for et citat, der er meget sjovt her, som kan ligesom summere det her sammen, det er, ved enkelt ting forstår jeg ting, som er endelige, altså det vil sige, de kan dø, og har en begrænset eksistens, ja, de kan dø. Hvis nu flere individer eller enkelt ting virker sammen i en handling, således at alle på en gang er årsag til en virkning, betragter jeg dem alle for så vidt som en enkelt ting. Det er en anden måde at sige det samme på. Det, som du var inde på der, Bettina, det er faktisk det begreb, som Spinoza kalder conatus. Conatus, det her, det, definitionen på det, den kommer her. Det menneskelige legeme behøver, for at blive bevaret, mangfoldige andre legemer, af hvilket det vedvarende bliver ligesom frembragt på ny. Og det var ikke definitionen på det, men det er lidt det, jeg sagde før, ikke? Altså, vi har brug for en masse små legemer for at kunne leve. Nu kommer det her. Hver enkelt ting stræber, så vidt det står til den, efter at forblive i sin væren. Og beviset for det, er, at der ikke er nogen ting, der har noget i sig, af hvilket den vil kunne ødelægges, eller som vil kunne ophæve dens eksistens. Men den står tværtimod i modsætning til alt det, der kan ophæve dens eksistens. Og så det sidste citat. The greater the power of self-maintenance, altså selvbevarelse, of the particular thing in the face of external causes, the greater the reality, that is, the greater the identity it has, and the more clearly it can be distinguished as having a definite nature and individuality. Og det er så en citat fra en, der skriver om Spinoza. De første tre citater var fra Spinoza selv. Men det er det her begreb conatus, som handler om, at man stræber efter at leve videre i sin tilværelse. Og hvis vi kunne tænke på det der med DNA'et, så kunne man godt se en moderne version af den. Det kunne være, at vores conatus, det er DNA'et, men det er forenklet. For det handler også om vores opvækst og vores, hvad vi stræber efter i livet. Og conatus er ikke noget, der er, hvad skal man sige, fastlåst. Altså det er noget, der forandrer sig efter omgivelserne også. Men det er noget, der gør, at vi bevæger os videre, at vi bevæger os fremad. Det er sådan en form for drift videre. Og man skal ikke se det som en, altså fordi i vores tid, der tænker vi jo på drift som seksuel drift. Og det gør vi jo på grund af Freud. Altså ikke alene, men det er en grund til det. Men conatus er mere end det. Det er det her med, hvordan vi kan komme videre, og hvis vi får stimuleret vores conatus, så oplever vi trivsel. Så oplever vi, at vi føler stor glæde i vores tilværelse. Nej, man skal ikke stille sig over. Så nu kommer jeg frem til det her med glæde og sorg og lyst og smerte. Så hvis du interagerer med andre ting omkring dig, så kan du opleve en forøgelse eller en begrænsning i din conatus. Nu oversætter jeg, hvad der står her. Og hver eneste forøgelse i conatus er per definition en glæde, og hver mindskning af den er en smerte. Så det er den her forståelse, vi skal have. Og så definerer Spinoza glæde som en passiv tilstand, ved hvilken ånden går over til en større fuldkommenhed. Det vil sige, at ens conatus bliver forøget. Og med sorg er det en passiv tilstand, ved hvilken ånden går over til en mindre fuldkommenhed. Og så siger han så, fremdeles kalder jeg følelsen af glæde, henført på en gang til ånden og legemet, lyst eller munterhed.
Følelsen af sorg er derimod smerte eller tungsind. Og så kommer en bemærkning. Det må imidlertid bemærkes, at lyst og smerte henføres til mennesket, når en enkelt del af det er påvirket frem for de øvrige dele. Munterhed og tungsind derimod, når alle dele er påvirket ligeligt. Det kommer, jeg viser en tegning af det her. Så hvis vi ser på glæde, så er der to versioner af glæden. Der er hilaritas, altså munterhed, hvor hele kroppen, eller hele legemet, og det kan også være en hest eller en frø, det her, men hele legemet bliver påvirket og stimuleret på en positiv måde. Og så er der titillatio, som oversættes til dansk med lyst. Altså titillatio betyder bogstaveligt talt kildren. Altså noget, der kildrer en enkelt del af din krop. Det er det, som man så kalder lyst. Og det han typisk bruger som eksempel, det er seksualiteten. Og på den her tid var seksualiteten jo ikke lige så frigjort, som den er i dag. Så det handlede om, at seksualitet var sådan set bare en stimulering af en del af kroppen, men ikke den hele. Og der tænker jeg, at mange af os jo nok forhåbentlig har oplevet seksualitet på en meget mere omfattende måde. Men man kunne for eksempel se på det som, at hvis jeg spiser en burger, så oplever jeg en umiddelbar lyst i min i meget små lille del af min krop, smagsorganerne og så videre, så videre. Men så er det jo ikke hele kroppen, der bliver stimuleret på en lige så smart måde, for eksempel. Fordi burgeren er måske ikke sund for hele min krop, men i øjeblikket er den meget god. Og kaffe og alle mulige andre stimulanser, som er noget, vi indtager, fordi det har vi en umiddelbar lyst fra, men det er ikke noget, der glæder hele kroppen. Modsat det, så har vi så begrebet sorg, altså tristitia, som på samme måde, hvis hele kroppen er påvirket af den her sorg, så kalder han det for melankoli, eller på dansk tungsind. Mens hvis det kun er en lille del af kroppen, så er det smerte. Og der kan man jo se, at i dag kalder vi det jo depression. Hvis hele kroppen er påvirket af tristhed, så fungerer vi jo overhovedet ikke. Vores krop bliver sat helt ud af spil. Vi har ingen appetit, og vi bliver trætte osv. Ja, vi kom fra de her... De sidste to pointer, jeg vil komme ind på, det har noget at gøre med, hvordan vi kan forstå ting. Noget med erkendelse. Og så er det noget med, hvordan vi kan tale om kur og helse og ernæring og sundhed og sådan nogle ting. Men noget, der er vigtigt at forstå i Spinoza, det er, at han går meget op i, hvordan vi kan forstå ting. Og det kan man godt tale om som epistemologi, altså viden om, hvordan vi kan vide, hvad der findes. Og Spinoza taler om tre former for erkendelse. Den første, den anden og den tredje. Den første erkendelsesform, det er forestilling, kalder han det. Og det har at gøre med, at vi opfatter enkelte ting, sådan som de fremstår efter naturens sædvanlige orden, ud fra vores tilfældige møde med tingene, eller via tegn, noget vi har hørt nogen sige. Og de her forestillingsbilleder, vi danner os, taler han tit om som forvirret og mutileret, fordi vi ikke ser bagom, hvad der sker. Jeg er en krop, der bevæger mig rundt i et miljø, og der sker A, og så sker der B, og så sker der C, og så sker der D, og jeg opfatter hver enkelt del, der sker, som noget, der er uden orden og system. Men selvfølgelig er det det første, vi kan, fordi den eneste tilgang, vi har til vores omgivelser, det er gennem vores sanser. Vi kan kun reagere først og fremmest ved at danne os forestillingsbilleder om, hvad vi ser. Den anden erkendelsesform, det kalder han så fornuft. Og det handler om, at vi, som definitionen er, danner adekvate idéer om tingens egenskaber. Og når nu vi er sådan nogle organismer, der består af bevægelse og hvile, og vi møder andre organismer, der består af bevægelse og hvile, så kan vi relatere den her bevægelse og hvile sig til hinanden. Så kan vi se, okay, der er noget i mig, der bevæger sig sådan her, der er noget i Luke, der bevæger sig sådan. Prøv lige en gang, Luke. Prøv lige at bevæge dig sådan. Okay, fint. Der er noget, vi har til fælles, ikke? Så på den måde, så er fælles det, han kalder fællesbegreberne. Altså, som er det, vi kan se, der går på tværs af forskellige ting, der manifesterer sig i en eller anden tilfældig rækkefølge. Så begynder vi at forstå ting. Og det kan man sige, at anden vidensform, det er det, vi nu også taler om som videnskab. Det er det, vi undersøger ting og ser nogle mønstre og ser på tværs af enkelt begivenheder. Men, og det er typisk sådan, vi forstår, jamen det er den højeste form for viden jo. Men Spinoza taler om en tredje vidensform, som han så kalder intuition, eller på latin, scientia intuitiva, altså den intuitive videnskab.
Og det handler om, at vi ser bag om alle de her ting og kommer ind til enkeltingens essens. Og det gør vi ved at skride frem fra den adekvate idé om visse Guds attributters formale essens, altså den anden vidensform, til den adekvate erkendelse af tingens essens. Så den anden vidensform er en forudsætning for den tredje. Vi er nødt til at komme ud over det der med, at tingene bare forekommer som ting, der sker i en stor grød, men til at vi begynder at se, at der er nogle mønstre bag det, men derfra kan vi så bevæge os videre til at se, jamen vi kan forstå den enkelte organisme, som den egentlig er. Ikke? Og det starter med, at vi forstår vores egen organisme godt. Ikke? Så det er en vigtig del af Spinoza der, fordi det handler om, hvordan vi kan opnå helse og frelse os. Hvordan vi kan blive bevidste i vores liv. Det er en form for dannelsestænkning, kan man sige, hvis vi skal oversætte disse nutidige begreber. Men her har jeg prøvet at lave en tegning af det. Så hvis vi har den første forestillings, eller den første erkendelsesform, som er forestilling, altså imaginatio, jamen så handler det om, at vi ser, at der sker noget, og så sker der noget nyt, og så sker der noget nyt, og vi tænker bare, at det er perler på en snor, og vi ser ikke nogen relation mellem ting. Det er den her ord. Den anden erkendelsesform, det er, at vi ser, at der er noget, der rører sig i mig, som også rører sig i noget andet. Så jeg kan se, at det mønster, der danner sig i mig, det går igen i nogle andre ting. Men jeg er nødt til at gå ud fra mig selv. Igen, det vi taler om forforståelse. Vi kan ikke forstå tingene, uden at vi har en eller anden form for relation til det som mennesker. Jeg kan se, at der sker A i mig, og jeg kan se, at der sker A-mærke i en anden organisation, et andet individ. Det er ikke det samme, der sker, men det er tilsvarende. Det er den samme relation imellem bevægelse og hvile, som jeg kan registrere hos andre. Så har vi den tredje vidensform, hvor vi forholder os til en modus, altså et individ, en organisme, og vi kan ligesom begribe organismens essens i sig selv. Og det er det, jeg prøver at illustrere ved, at det vi egentlig tænker om det, det er det, der egentlig sker. Og vi skal igen tænke på, at Spinoza var parallelist, altså det vil sige, vi skal ikke se på det her som ren idé og tanke. Vi skal også se det som en fysisk relation. Så når vi for eksempel ser den her, så relaterer jeg mig til andre kroppe som noget, jeg tænker over, men lige så meget som noget, jeg interagerer med fysisk. Og det vil sige, at vi faktisk i den her fornuftforståelse, skal vi ikke forstå sådan, som man forstår den typisk med, at jeg sætter mig ned og skriver en afhandling om det. Vi skal også forstå, at når jeg interagerer med andre individer, organismer, fysisk, så får jeg en viden, som er kropsligt lagret. Og der det her begreb fornuft skal vi ligesom sætte i det perspektiv. Så man kan godt have en fornuft, som er kropsligt funderet. Det vil sige, at den her tænkning accepterer det, vi så kalder tavsviden, hvilket er et dårligt begreb, men som handler om, at vi har en kropslig praksisviden om tingene. Hvad kan vi sige om sundhed med et spinozistisk blik? Jeg kommer lidt ind på, ja, ikke det hele, jeg skår lidt væk, siden jeg ikke har så meget tid. Men for det første, hvad er sundhed for Spinoza? Og Spinoza taler ikke om sundhed som sådan, han taler ikke om medicin. Men hvis vi ser på den her, det vi var inde på før, med at et individ består af en relation imellem hvile og bevægelse og hurtighed og langsomhed imellem dets dele, så er helse sundhed, det er den tilstand, hvor der er en god relation imellem de her ting, hvor det ikke er under trussel. Og sygdom er det modsatte. Så bevarelsen af den her relation, det handler om, at kroppen har en aktivitet. Og det vil sige, at vi har en maksimal udvikling af vores affekter og vores kapaciteter. Og der er lidt tilbage til det, du spurgte om, Bettina, omkring affekterne. Det hænger sammen med affekterne. Nå, nu har jeg en hund, der skal køre. Så på den måde, så kan vi se, hvordan Spinozas tænkning er fysiologisk. Og det vil sige, den er operationel og eksperimentel. Det er en koncept, der handler om, at kroppen gør det muligt, at vi kan se kroppen i dens enkelhed, i dens individualitet. Ikke? Hvis vi ser på anatomien, ikke? Hvis vi tænker på Descartes, han var jo faderen til anatomien, kan man sige, og de spredte en masse lige op og undersøgte døde organismer for at forstå, hvordan, altså for at forstå levende organismer. Men Spinozas tænkning er langt mere fysiologisk. Det handler om, hvordan delene i kroppen fungerer sammen.
Så sundhed handler om, hvordan vi kan bevare en god relation imellem hele, alle vores dele i kroppen. Og vi skal igen tænke på, at kroppen er jo det her individniveau, som jo har et overniveau, der handler om det transindividuelle, hvor man kan se på flere kroppe, der sammen fungerer sammen. Og det vil sige, at sundheden er ikke kun noget, vi ser på ud fra et individuelt perspektiv, men vi ser det også på et transindividuelt perspektiv. Så Spinoza har sagt noget om ernæring, og det er citeret her. The nutrient is above all a source of pleasure, and it contributes to the health of the body by procuring a pleasure for it. Nutrition is not limited to drinking and eating. It is also the use of scents. Og nu er det et citat fra Spinoza her. Så scents, det dufte. Or with the beauty of green plants, with decoration, music, sports, the theater and other things of this kind. That is, whatever stimulates all parts of the bodies, without any disequilibrium, favoring or disfavoring any part in particular. Og der kan vi se, at Spinozas tænkning faktisk lægger op til sådan en moderne forståelse af helse, hvor man har hospitaler, hvor man maler væggene nogle sjove farver, og man har hospitalsklovene, og man ser på alle mulige andre ting, end bare det at få medicin. Og så skriver det fra den her Surabhi-tvili, den her tekst, jeg har lagt op til i dag, at kunst er en måde for kroppen at blive ernæret, og kunst er en form for diætetik. Også perceiving through the senses is a form of nutrition. Og så er der det her med, at hvis vi opnår nydelse i det, vi bliver ernæret, så er det ikke farligt i sig selv. Det er kun, hvis det er alene forbundet til en del af kroppen, altså det, vi før kaldte for titillatio, altså det, der kildrer et sted i kroppen, kun. Og derfor så sker der en disequilibrium, altså en ubalance på bekostning af andre dele af kroppen. Så det er definitionen af ernæring, eller hvad kan jeg sige, sådan kan man tale om ernæring gennem Spinoza. Hvordan kan vi så hvordan kan vi opnå helse, hvis vi taler om ud fra Spinoza? Og nu har jeg nogle lidt længere citater her. The mind must accede to reason as a second kind of knowledge. The body must be distinguished third kind of knowledge of singular essences. Det var vi inde på før. For at kunne opnå helse, så skal vi først forstå nogle generelle almene begreber, altså fælles begreber. Men vi skal også forstå vores egen krop, som den essens, den er. Vi skal forstå vores egen krop, og forstå vores egen krop, så handler det også om smag, hvad kroppen fortæller os, at den godt vil. Så det, der sker, er, at vores sind bliver frigjort, fordi det bliver bragt væk fra kroppen, men på samme tid bliver det bragt tilbage til kroppen. Altså vi. Så the same body becomes active without changing its tastes, nor its affective predisposition. What changes is its general humor, its dominant affective tonality, reasonable instead of coarse, joyous rather than sad. Jeg læser lidt mere her, så kan vi lige samle op på, hvad det betyder. Becoming active modifies one's temperament, thus one's system of tastes, which is invariable since it is based on one's corporeal structure. It's disarticulated from one's dominant affective tonality. Og den sidste. One must not think that the system of tastes is pushed aside, or that it changes, or that the individual can become indifferent toward it, as though they were freed somehow from their singularity. Så der er det her med, at kroppen har noget, som den ønsker. Vi er disponeret for at ville noget. Det kunne for eksempel være, at vi vil have en kop kaffe, fordi det er noget, vi har lyst til lige nu. Men ved at vi observerer vores kroppe og forstår, hvordan den fungerer, så kan vi godt se, jeg kunne ikke sove i nat. Jeg vågnede meget tidligt og havde ondt i maven. Og hvis vi mange gange oplever, at vi har drukket kaffe kl. 10 om aftenen, og vi mange gange efterfølgende observerer, at vi ikke kunne sove dagen efter, eller vi ikke kunne sove om natten, så begynder vi at forstå, okay, der er en sammenhæng. Og det er det her, der er den anden vidensform, ikke? Hvor vi kan logisk se, der er en sammenhæng mellem en handling og dens konsekvenser. Men så skal vi forbi det her og forstå, hvad vores krop fortæller os. Og derfor så skal vi være opmærksomme og lytte til vores krop. Og det er der, hvor vi skal være intuitive og forstå vores egen krop. Hvad fanden er du i gang i, Christian?
illustration af en meget umiddelbar tilfredsstillelse af en lille del af kroppen, som handler om en margarita. Okay. Det synes jeg er en meget god illustration. Nu skal vi holde øje med tiden. Vi tager den sidste slide her. Så når vi kommer den her, når vi når den her erkendelsesvej, altså vi har forstået nogle altså fælles begreber, det vil sige for eksempel sammenhæng mellem at drikke kaffe og ikke kunne sove, eller sammenhæng mellem at spise for mange flødeskumskager og blive fed og lignende ting. Det skal vi forstå, og så skal vi bagefter forstå vores egen krops, tastes, altså hvad den ligesom har lyst til, ikke? Har kroppen virkelig lyst til kaffe? Har kroppen virkelig lyst til kage? Og så videre. Så hvis vi når den vej, som er en form for dannelsesrejse, så what changes is that the individual now better understands their system of tastes and more easily guards against disagreeable encounters that provoke excessive affective reactions and reduce reasoned judgment to impotence. Altså vi bliver impotente, vi bliver ude af stand til at handle, fordi vi underlægger os vores smagssystem ligesom, og bare forfølger det, uden at være klar over, hvad det er for noget, hvordan det kan gå galt for os. Og nu snakker vi om ernæring, men vi kan også snakke om sociale relationer. Altså vi kunne snakke om seksualitet. Hvis vi for eksempel har en udviklingshemmet, der har fået en kæreste, som ikke er udviklingshemmet, og som kommer på besøg, og hver gang han kommer, så er han fuld, og skal bare lige have noget sex, og skrider igen, og så bliver hun ulykkelig hver gang. Ikke? Så er det måske fordi, at vi skal arbejde med at forstå, jamen, hvad er det for nogle lyster, vi har med at gøre her? Kan vi forstå baggrunden for, hvad der sker? Og kan vi beskytte os selv imod de negative konsekvenser, vores handlinger har, hvis jeg bare handler impulsivt på mine lyster? Hvordan kan jeg så styre? Altså, hvordan kan jeg undgå alle de negative effekter, det har på den længere sigt? Og den sidste quote her, altså rationally primarily means understanding true utility, which is to enter into community with other human beings, and consequently to pursue shareable rather than exclusive goals. Singularity only blossoms in community. This is no dialectic. Singularity lacks nothing, does not bear any negativity in itself, but it is in its existence and insofar as it is a part of nature, inseparable from an environing milieu, which is more or less favorable, and the most favorable milieu is the community of similars, which are not for that, all that identical. Altså den pointe her, det opsummerer rigtig meget det, som jeg synes er min pointe for i dag. Nemlig at hvis vi skal handle rationelt i forhold til vores krop, i forhold til vores måde at interagere med omgivelserne, så handler det om, at vi kan forstå, hvad er den egentlige nytte, altså utility. Og det vil være, hvis vi tænker med Spinoza, at vi går ind i et fællesskab med andre mennesker. Og at vi i det fællesskab efterfølger delelige mål, i stedet for eksklusive mål. Og det, der er deligt med andre, det er det, vi var inde på før. Det er for eksempel det skønne. Altså det er det kunne også være litteratur, eller digte, eller kunst, eller idéer og tanker, og det kunne også være lege og ting, som ikke udelukker andre. Ikke? Hvis jeg nu går efter at få tilfredsstillet nogle materielle behov, jamen så vil der være nogle børn i børnehaven, der har forældre, der har råd til at købe den der t-shirt med Paw Patrol, og der vil være andre, der ikke har. Hvis det bliver en værdi i børnehaven, at man går i en t-shirt med Paw Patrol på, så er det ikke en delelig værdi i fællesskabet. Men hvis man går ind og siger, nu skal vi alle sammen lave en Paw Patrol sang, som er vores egen sang, og hvem har lyst til at lave nogle, altså komme med nogle idéer til den her sang, så er det en kreativ udveksling, hvor der er ingen grænser for, hvor mange der kan være med. Det er bare et eksempel. Men det her med, at vi har nogle mål, som er delelige, som alle kan være med i, ikke? Det betyder, at vi kan blomstre som individer i det her fællesskab. Og det betyder ikke nogen modsætning nødvendigvis, fordi det er tit den, som jeg var inde på i starten med, at vi har individet på den ene side, og så må vi give op
på en masse ting for at kunne være med i fællesskabet. Vi må tilsidesætte vores behov, vi må styre os selv, vi må blive disciplineret, vi må blive opdraget for at kunne dele, være med andre. Men den her filosofi siger, nej, sådan er det ikke. Vi blomstrer som individer i et fællesskab, hvor der er plads til at være den, du er. Fordi det enkelte individ har ikke noget negativt i sig selv. Fordi det eksisterer som en del af den store natur, som alle er en del af. Og vi er en udelelig, altså vi er uadskillelige fra vores miljø. Og det kan være mere eller mindre favorabelt, men det allermest favorable, det er, når vi er i et miljø med andre, som også, hvad skal man sige, er dannet og har nået en rationel forståelse. Rationel i den her meget brede forstand, hvor det både er kropsligt og mentalt. Og hvor man kan kende sig selv, kan man sige. Ja, og så er klokken 11, og jeg har faktisk ikke flere slides. Er I ved at dø af varme og masser af ord og... Jeg kan godt lide Christians strategi. Bare køre drinks. Det er jo lidt en udelelig glæde, kan man sige. Fordi vi andre, vi kan ikke få del af din drink. Men hvis du laver en dans, så kan vi alle sammen få glæde af den. Det kan være, du skal have drinken først, så kommer der en dans senere. Men altså, jeg har lagt de her slides op, og det er de her slides plus nogle flere. Og jeg ved godt, at stof i dag har været relativt tungt. Det her det er også for mig, og jeg har læst en del, før jeg er kommet dertil, hvor jeg synes, at jeg har en vis forståelse, og forhåbentlig har kunne formidle det lidt videre. Men ellers så ligger det tilgængeligt online. Og Christian deler nu lidt fuglefløjt, og det synes jeg er en meget delelig fælles oplevelse. Ja. Det var så let. Yes. Er der nogen, der har nogle kommentarer? Var det helt sort? Det var pissespændende. Okay, fedt. Det kan godt være, ikke? Lidt sort, vil jeg sige. Ja. Det... Men I må tænke sådan her på det. Det her, det er en introduktion. Og I kan søge tilbage og kigge nærmere efter. Og prøve at se, om I finder inspiration til at... Hvis I husker det senere, så lige tænke, der var et eller andet med et eller andet. Altså man kan sige, Spinoza er ikke en, der bliver brugt rigtig meget i de pædagogiske tekster. Men jeg synes, det vil give rigtig meget mening at bruge ham. Men det gælder om at lave koblingen. Men meget af det, som I har læst, rimer med de her ting. Altså nogle af de moderne sundhedsforståelser, som for eksempel Antonovsky, og det her positiv tænkning, og altså Martin Seligman. Vi har også været inde på ham der... hvad fanden hedder han nu? Ham, der vi havde den der gang, hvor vi snakkede om effekter og emotioner. Damasio, han har skrevet en bog, der hedder et eller andet med Spinoza. Han er også han trækker også på Spinoza. Feminismen trækker også på Spinoza. Ja. Men ellers så er det bare at sige god dag derude. Nyd vejret. Pas på jer selv.